Men det skulle være ordentligt nice, der musik på, dude. Ja, det er det. Du spiller Ringo. Ja. Du spiller... Eller jo, det er Revs på A-Ram, på grund af i A-Ram, så er Revs ikke helt så god. Hvad? I A-Ram er det ikke helt så god. Ja. Altså, han er bedre i Summoner's Rift. Ja, hvis du siger det. Det gør jeg. Det finder vi ud af. Ja, men jeg mener ikke, at du er dårlig. Jeg mener, Ranger er bedre på Summoner's Rift. Jeg ved, du er inde i det busken på grund af den der Poro. Hvad fanden på? Ja, som om. De der Poros, de går hele tiden. Oh, what a surprise! Hvor er henne nu? Det ved jeg ikke, der er nogle Poros der. Den er gået over hos mig. Dude, man, hvorfor kæmper du under en tower? Jeg gider ikke have den. Det kan jeg se på grund af Porum. Like hvad? Ja, okay. Boosted. Shit, man, du healer. Nå, ja, okay. Ja, okay. Rengar er så bedre på air. Jeg glemte rent faktisk, at han havde det der lifestyle ting der. Ja. Lifesteal. Nej, det er ikke lifestyle. Han får liv af det. Aha. Siger de alle sammen. Det er min undskyldning. Ja. Han er bedre på Summoner's Rift. Shut the fuck up. Fuck, hvad jeg ramte dig. Ja, bro. No. Why you always gotta be so rude? Man. Det virker ordentligt ondt. Hello der. Oh my god. Det er noget, du ikke har derfor at touch på, hva'? Ja. Man var syg nu. Altså, hvis du har været syg, så har du kastet en fucking dit Q på sådan en minion, ikke? Men altså, du er ikke syg. Hvad, mand? What a doge. Easy prey. Jeg deler bare til alle mine venner. Ja, okay. Altså jeg sender det til alle Niklas, Viggo og... Ja, jeg har ikke hørt den. Jeg skulle bare tænke på, hvem der spiller. Sick combo, dude. Ja. Men du er always rude boy. Always rude boy. Always I rude miss boy. the rude Silas. Ja, okay. Rengar er altså bedre på Summoner's Rift. Det er han. Shut the fuck up, dude. Shut up. You don't know anything. You are noob. You are silver fool. Du Du er kun level 7, huh? siger bare, når jeg skal stoppe med at optage, og så bare begynde en ny, ikke? Jo. Crazy you. Jeg tror ikke, jeg kunne tage det. Wallahi. Awallahu. Awallaha. Awallahalla. Hallo. Shut up. Lad os se, hvad skal jeg købe? Hurtigt. Bait it! Fuck. Nu. Livet rage.
Og hvad? Nice. Jeg spiller med en hånd. Det er Det er derfor. fuck up. Ja, jeg har også lige mistet min anden hånd i en bilulykke der i går, ikke? Men altså, det går nok. God. God. Du sagde Guardian Leviosa. Aha. Hvad? You make me love life. I did. Not really. Vil du se, vi tager en ven, og så vinder jeg. Ja. Her, kom. Kom. Ja. Pussy. Du tør kun, når du går ind og puske. Hva? Ah. Hvad? Brugte ikke engang min ku på dig. Jo, du gjorde. Nej, gjorde jeg. Jo, du gjorde. Kig på den fucking Ja, billede. vi prøver om igen. Kan vi godt. Ja, ny video. Nå, ses guys. Vi ses i næste video, hvor William bliver rigtig kendt. Adios, amigos.